tage en tur på Casa Arena for at lukke efterårssæsonen ned, trods det, at der mangler en pokalkamp mod Vejle her den 5. december. Lige nu så står jeg sammen med direktør Henrik Ravn. Og Henrik, hvis vi skal prøve at kigge tilbage på efteråret, hvad er det så for nogle indtryk, du står med? Jamen, det er fortrinsvis positive indtryk. Lidt en pose blandet bold, så vi er suverænt det bedste hold på udebane i NordicBet-ligaen, men må også erkende, at vi har haft nogle udfordringer på hjemmebane, hvor vi måske har skulle bruge mere tid på at tilpasse os en sæson i NordicBet-ligaen, fordi vi har nogle sindssygt gode Superliga-spillere, vil jeg tillade mig at sige. Og derfor har det været lidt en udfordring at gøre sig klar til NordicBet-ligaen. Og vi er blevet taget på nogle omstillinger herhjemme og har fået en del mål imod os, men omvendt er vi også det mest scorende hold i ligaen. Og går på ferie nu med en, synes jeg, en flot og absolut velfortjent anden plads, og så kan vi se frem til en kvartfinale mod Vejle Boldklub. Vi nåede den målsætning, vi et eller andet sted havde her for efteråret, op og ligge på en af oprykningspladserne, gerne med nogle point ned, og alt efter selvfølgelig, hvordan Silkeborg gør det i den sidste kamp, så har vi mellem to og flere point ned, så det er okay. Man plejer at sige, at hvis man får to point i gennemsnit, det plejer vi nok til at rykke op. Det er vi meget, meget tæt på. Man kan ikke komme tættere på, end det vi er i øjeblikket, og ligger til det i øjeblikket, så på den lederkant, der har det selvfølgelig været fint, men jeg føler stadigvæk, at vi kan forbedre os og skal forbedre os i foråret, og det har jeg også en klar forventning om, at vi gør. Her opture og nedture, og det i bund og grund drejer sig om, når vi står i sådan lidt modgangstider, det er, at vi ved, at vi har en rigtig god trup, og vi har tillid til den trup, vi har, og ikke mindst trænerstaben. Så jeg var ikke i tvivl om, selvom vi havde lidt udfordringer på hjemmebane, at vi nok skulle forvente tingene. Og det synes jeg også, spillertruppen og trænerteamet har bevist her i de sidste kampe, hvor vi har haft tre kampe ubesejret. Så jeg synes i bund og grund, at tingene går, som vi gerne vil have det. Altså, vi er jo alle sammen vinder, og vi vil alle sammen gerne være med på øverste niveau, og når tingene ikke lige kører, så kan man selvfølgelig godt blive indebrændt og råbe og skrige lidt en gang imellem og være lidt utilfreds, men sådan er det game her også. Som Henrik også lige sagde, så er der op- og nedtur, og man skal bare holde koldt vand i blodet og tage det roligt. Der er ikke den flow i kampene, som vi gerne vil have, og det er jo et eller andet sted. Det er en udfordring, vi har, men det er også en respekt for den modstander, vi har. De prøver selvfølgelig på alle mulige måder at stikke en kæppe hjul på os, og så ja, vi skal blive dygtige til det. Og siger du samtidig, at det måske er lidt nemmere at spille flydende fodbold i Superligaen? Ja, det siger jeg absolut, det er. Altså, der er ingen tvivl om, at det er, fordi der holdene spiller ud fra deres egen koncept og har en tro på deres egne evner, og spiller frisk til, hvor man må sige, at de spiller også frisk til, men der er bare mange flere afbrydelser i kampene, og det bliver sådan noget hakkende fodbold i perioder. Kan vi som en klub af vores størrelse for tredje år i træk kvalificere os til en pokalsemifinal, jamen så er der ikke langt, før man står i en pokalfinale over i Parken, og det vil vi selvfølgelig rigtig, rigtig gerne. Men NordicBet-ligaen har første prioritet, det skal der slet ikke have tvivl om. Men vi går all in for at slå Vejle, og så står vi lige pludselig i en semifinale, og så må vi se, hvordan tingene de udvikler sig der. Pokalturneringen er lidt gratis, kan man sige, i øjeblikket, fordi vores første prioritet har helt klart været første division. Nu er vi nået så langt til gengæld, så man begynder selvfølgelig at vække den mere og mere, og kan vi slå Vejle herude, så står vi i en semifinal, og så kan alt ske. Og det vil være fantastisk for os, vi kan nå så langt for, tror jeg, tredje år i træk, og har selv spillet 4 pokalfinaler. Jeg synes, det er fantastisk. Det er noget af det sjoveste, man kan som fodboldspiller, at spille om de der titler der, så det vil jeg meget gerne prøve igen. To sæsoner i streg har vi nået langt. Den ene år nåede vi i finale, den anden i semifinalen. Og det kunne være fantastisk igen. Jeg synes, det ville være en fantastisk præstation af en klub af vores størrelse, hvis vi for tredje år i streg kan spille os i en semifinal. Den 5. december, så kan du sende spillerne på en velfortjent juleferie. Hvad med dig selv? Hvordan skal du fejre jul i år? Jamen, jeg skal holde jul hjemme sammen med min kone og mine to børn, og så kommer mine forældre og min kones forældre, de kommer, så det skal vi holde hjemme, og så skal vi på en lille tur mellem jul og nytår, hvor vi skal hygge os. Er der nogle specielle ønsker til under træet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg savner egentlig ikke noget, så jeg plejer at få lidt tøj og sådan noget der, men jeg har ikke nogen specielle ønsker. Så selv hjemmelavet varme sokker, de glæder os? Sokker, underbuks og en skjort og en trøje, og ja, det er sådan noget, der plejer at nævne juletræet til mig. Hvordan fejrer Martin Retor julen? Ja, jeg skal ud og rejse lidt, og ellers er det bare med familie og venner og traditionelt. And eller flæskesteg? Det er flæskesteg.